Hej Rasmus. Rigtig hjerteligt tillykke med din konfirmation. Jeg har passet dig, dengang du var lille i børnehaven, men også privat. Jeg har lært dig at kende som en rask dreng med et glimt i øjet, og en rigtig god kammerat. Det håber jeg stadigvæk, du er. Du skal nu i gang med de næste seje teenageår. Og du vil helt sikkert nå til et tidspunkt, hvor det er, at du synes, at dine forældre er totalt håbløse og ikke forstår dig. Men så lov mig en ting, at du husker at minde dem om, at det er dem selv, der har formet dig til den, du er i dag. Rasmus, rigtig hjerteligt tillykke med dagen, og held og lykke med de næste mange seje teenageår. Giv den gas. Hej Rasmus, stort tillykke med dagen. Det er nu, du træder ind i de voksnes rækker, så er det på tide, at du får anlagt sådan en stor, flot skæg, som jeg har. Ha' en god dag. Hej Rasmus. Tillykke med, at du ikke skal konfirmeres. Du har truffet et aktivt valg, som ikke er som de fleste andres. Det håber jeg, at du vil tage med dig fremover. At gå mod strømmen og ikke altid vælge det samme som alle de andre. Jeg ønsker dig alt det bedste og håber, du får en rigtig dejlig dag. Hej hej. Hej Rasmus, et stort tillykke med dagen. Jeg har hørt, du er en rigtig god håndboldspiller, så jeg glæder mig til, at du kan komme over til pladsen her på holdet i BSV. Ha' en rigtig god dag. Hej Rasmus, stort tillykke med din konfirmation. Det er jo store skridt. Næste store skridt, det er selvfølgelig, at du skal ud og have knald og køre godt. Men stort tillykke med din kåring af årets spiller på 14. Det er sgu sejt gået, og du har virkelig rykket dig og har haft en rigtig, rigtig god udvikling. Jeg glæder mig rigtig meget til næste sæson, hvor du selvfølgelig skal tage et endnu større ansvar, nu når du er årets profil. Men jeg ser frem til en ny sæson, hvor vi skal ud og give den gas, og det bliver spændende. Igen, stort tillykke. Hils familie. Hej hej. Hej Rasmus, tillykke med konfirmationen. Jeg håber du får en god dag og med god mad og gode gaver, så er jeg sikker på at familien nok skal fejre dig. Jeg har haft med dig at gøre rigtig mange gange, og det har jeg været med håndbolden. Og jeg har set en stor udvikling, hvor du har udviklet dig til at blive en ung dreng, som tror på sig selv og har en vilje, som overstråler mange andres egentlig. Og det synes jeg, du skal holde ved. Fordi hvis du holder din vilje og din tro på dig selv, så skal det nok gå dig godt fremover. Ha' en god dag. Hej Rasmus! Kæmpe stort tillykke med konfirmationen. Jeg håber du får en knaldhamrende god fest, og jeg håber at din familie bare giver dig nogle dødlækre gaver. Nu er du kommet i voksnes rækker, så det bliver sjovt at komme med i Gudnerhuset nu. Bip, bip, bip. Vi ses, kan I have en rigtig god fest. Hej Rasmus, tillykke med dagen. Håber du får en fantastisk dag med venner og familie, og du får en masse gode gaver. Ja, og dejligt at komme ind i de voksnes rækker. Nu regner vi selvfølgelig med, at du skal have nogle bajer, og inden så længe ned på tribunen og se lidt håndbold i Flensborg. Ha' en fed dag. Godmorgen kære Rasmus. Det er Kent Ferdinand, som du kan se her på billedet. Og Rasmus, jeg vil godt lige ønske dig tillykke med din konfirmation. Og jeg har jo kendt dig en del år. Og det jeg kan fortælle mig om, det er jo håndbold. Hvordan jeg har set dig udvikle dig der i håndbold, både som person, men også som spiller. Og jeg snakkede jo med dig til DM, hvor vi fik fornøjelse af at få dig med, fordi du har udviklet dig så flot i år. Men for bare et år siden, ja, det er jo snart 2 år siden, i starten af sæsonen, dengang du var andenårs U12'er, der sad vi alle trænerne og snakkede med dig på et møde, om at vi synes du skulle spille med på hold 2, med dem der lige var et år yngre end dig. Og der sagde du lidt med en tåre i øjenkanten, og ville selvfølgelig gerne træne sammen med dine venner. Og der lagde jeg en hånd på skuldrene af dig og sagde, det kunne jeg sagtens forstå, men jeg synes, du skulle overveje det her med, at du kunne få spilletid sammen med 2002-drengene. Og vi blev enige om, at du gik hjem og tænkte lidt over det. Og vi blev også enige om, at du kunne sagtens træne med dem, der var ældre end dig selv, og så spille med os. Men allerede i gangen efter, hvor vi skulle træne, der kom du og sagde, jeg vil faktisk gerne spille med, og jeg vil også gerne træne med dem.
for det gav mening for dig at træne med dem, når du nu skulle spille kamp med dem. Og jeg har sagt det til dig, Rasmus, jeg har dybt respekt for det, du har gjort her. Du har flyttet dig helt vildt. Og nu siger jeg jo noget, man ikke må sige, men jeg synes rent faktisk, du er den bedste drejspiller, der er derom i U14 lige nu. Og som jeg sagde til dig til DM, hvis du har haft det niveau, du har nu, til jul, da Mikkel og jeg diskuterede lidt frem og tilbage, om der skulle ske ændringer, så var du helt sikkert kommet med på hold 1. Jeg har meget respekt for det, du har gjort, Rasmus. Og det her med, at du har mødt modgang, og du har skulle arbejde for tingene, der er ikke noget, der er blevet foræret til dig, Rasmus. Du har arbejdet for det selv. Det er noget, du kan bruge i hele dit liv. Så godt gået, mester, og have en rigtig god dag. Hils banden. Hej hej. Så bare 3, 2, 1, go! Nej, det er ikke mig, okay. Er du klar? Ja. Vi starter, er klar? Ja. Hej Rasmus. I skal også sådan sige hej. Stort tillykke på fødselsdagen. Nej, okay, vi er nødt til ny. Hej Rasmus. Stort tillykke med din information. Ja, vi håber, du har haft en rigtig god dag og har fået en masse gode gaver. Og en helvedes masse godt at spise. Og at du blev fejret rigtig godt af din familie. Jeps. Vi ses, Rasmus. Hej Rasmus. Tillykke med en stor dag. Jeg håber, du får en fantastisk dag sammen med din familie. Husk nu at træne hårdt, så du kan blive en rigtig god håndboldspiller. Vi ses jo nok i hallen på et tidspunkt. Hej hej. Hej Rasmus. Stort tillykke med dagen. Jeg håber, du får en rigtig, rigtig god dag på lørdag, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme og fejre dig. Hej Gilles. Tillykke med din konfirmation. Ja, tillykke. Vi vil bare lige ønske dig en rigtig god dag. Ja, vi håber, du får nogle gode gaver. Og det hele. Ja. Ja. Hej Rasmus. Vi er ked af, at vi ikke kunne komme til din konfirmation. Håber, du får en god dag. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way, from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. First you both go out your way and the vibe is feeling strong. And what's small turn to a friendship turn to a bond. And that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn. And that line is what we reach, so remember me when I'm gone.
about family when family's all that we got. Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. Let the light guide your way. Yeah. Hold every memory as you go, and every road you take will always lead you home. Oh, it's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through, that I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. You know we started. Oh, I'll tell you all. Hej Rasmus, din dejlige store skatbasse. Nå Rasmus, vi snakker lidt om, vi synes alligevel ikke, du skal snydes for den her sang her, så mor og jeg, vi vil gerne lige give et lille nummer, så kaster jeg lige tilbage i sædet, og så bare nyd det. Kalde kærlighed, kalde lige hvad du vil, så kan det lige hvad du vil. Nej, vi stopper her også. Men det var til gengæld også godt, selvom det var lidt kort. Kære Rasmus, vi er så super stolte af dig, og vi håber du får en fuldstændig fantastisk rasende god dag. Vi ses. Nu kører vi i kælderen. Hej.